Vi gik jo i flere timer hver dag og samlede havglas, og hver eneste dag var der jo en ny oplevelse. 2 små marokkanske drenge, der kommer hen og hjælper os og vil slå smut med os og lege med os. Og i Filippinerne kom der en 3-årig pige hen og samlede alt andet end havglas, men puttede det ned i vores havglassamling, fordi hun ville være med. Ja, det kunne man bare blive ved med. Altså, det er sådan meget små, simple ting, men hvor man får lov til at møde nogen fra et helt andet sted af, som kommer med deres input og inspirerer hver gang. Altså, altid inspirerer. Så der er jo en masse små historier gemt i det, både i selvfølgelig min personlige rejse med at finde det her havglas og skabe smykkerne, og de mennesker, jeg møder på min vej, der har hjulpet mig til at skabe de her smykker. Men samtidig så har glasset jo sin helt egen fortælling. Hvad det engang har været